og Lars Lundqvist rundt på en tallerken 3-0 efter 19 minutter spil. Og i langsom gengivelse ses tydeligt, hvor glimrende Lars Lundqvist dækker sin bold af, skaffer sig plads til skuddet og til de 3-0. Kim Siler kaster langt, langt indkast. Og 1-0 bliver det. Målscoren var Lars Lundqvist, anden af første divisions topscorer sammen med Tommy Christensen. Hjørnespark til en helt udækket Lars Lundqvist. Og 2-0. Che piccola speranza per il Feyenoord. Siamo a Waregem Aarhus 5-2. Il Waregem squadra belga contro i danesi dell'Aarhus che vanno in vantaggio con Lundqvist che brucia tutti sullo scatto. Så Lars Lundqvist helt fri. Der scorer til 2-1. Der stod de helt stille dernede i forsvaret. Spillet kun 5 minutter. Og det kan nok hjælpe på det fysiske moralen hos AGF.